Hej Marie og alle andre damer, der gerne vil på ferie med en lille blå bold. Jeg laver lige en lille serie af øvelser til jer, som vi kan lave selv. Start med lige at lave nogle bækkenløft. Klem omkring bolden, sug navlen godt ind mod rygsøjlen, så bare rul rygvivlerne op en efter en. Lige så stille. Aktiver ballerne, skub op gennem hælene. Tag et par stykker mere. Og så næste gang bliver op på toppen. Sug navlen endnu længere ned og små vip her, samtidig med at I klemmer rundt om bolden. Trækker mavemusklerne ind. 8 mere, 7, 6, 5, 4 mere, 3, 2, 1 og kom langsomt ned. Halebenet til sidst, og så gentag det hele 3 gange. Når jeg har gjort det, knæene op over hofterne, klem omkring bolden, armen ud til siden, og sænk benet til den ene side, hold begge skulderblade i gulvet, og løft op til midten, og sænk til modsat side. Klem omkring bolden, og løft op. Prøv en gang at indånd, når I sænker bolden ned til siden, og udånd, når I løfter op og trækker mavemusklerne ind mod rygsøjlen. Indånd sænk, udånd løft. Indånd sænk, udånd løft. Og så fortsæt med den her cirka 20 gentagelser. Når jeg har gjort det, tag bolden, sæt den bag ved jeres lår, armene langs siden, og så lige så stille sænk hælene, så langt I kan, uden at lænden slipper, træk mavemusklerne ind, og løft benene igen. Indånd sænk, udånd løft. Sæt hænderne bag hovedet, og luk sammen. Indånd åben, udånd luk sammen. Så får jeg hagen trukket ind. Og så fortsætter I bare cirka 8 gange mere. Og når jeg har taget 8 mere, så bliver I inde. Holder den her. Og løfter små bitte løft. Trækker mavemusklerne ned til rygsøjlen. Og prøver lige at løfte halebenet en lille bitte smule op. 8 gange. 7, 6, 4 mere. 3, 2, 1 og en lille pause. En lille pause. Kommer op igen. Lukker sammen på midten. Og kører albuen over til knæet og skifter. Prøv at løfte skuldrene for gulvet. 8 mere. 7. 6. 5. Hold hoften i ro. 4 mere. 3. 2. 1 mere. Hold den i midten. Træk mavemusklerne endnu dybere. Luk endnu mere sammen. Og kom ned. Læg bolden et øjeblik. Træk vejret. Og så løft lige op en gang og åbn forsiden af kroppen. Tag bolden og læg den ind under lænden. Og så bare lige massere lænden lidt. Det her, det kan man også bare gøre, når man har behov for det. For lige at løsne lidt op hen over lænden. Zoom mavemusklerne ind. Kom op og sid. Placer bolden godt i lænden, helt inde ved halebenet. Sæt tåspidserne i gulvet, hænderne bag hovedet. Indånd sænk, udånd løft. Indånd sænk, udånd løft. Fortsæt med den her cirka 16-20 gange. Og så tag de sidste 8, hvor I sætter et ben på, strækker. Strækker og sænker. 4 mere. 3. 2. 1 mere.
Og bliv dernede. Hold den. Og kom hele vejen op og rundt ryggen. Kom tilbage igen. Tåspidserne ned, navlen ind. Og så kom igen hele vejen ned, mens I indånder, udånder, twister. Indånder, udånder. Den her, den fortsætter I bare med og kører cirka 20 gange. Så mange man kan. Og husk at køre hver eneste øvelse, som om det var den sidste I kører. Så gå 150% ind hver gang. Så kommer vi rundt og ligger på siden. Frem med bolden. Flad hånd på bolden. Summerer musklen ind. Lige linje fra tåspidserne hele vejen ud gennem fingerspidserne. Indånd og så udånd og løft arm, hule og ben. Træk mavemusklerne ind. Indånd sænk. Udånd løft. Indånd sænk. Udånd løft. Indånd sænk. Udånd løft. Den her kan I godt tage cirka 16 af. Og når jeg har taget 16, så bliver jeg oppe på toppen. Og laver små vip med benene. Tænker på at trække mavemusklerne ind. Tænker på at arbejde ribbenene mod hoften. Mere endnu. Sidste 4, 3, 2, 1. Indånder kommer ned. Udånder løfter. Og tager 16 gange igen her. Hvor vi indånder sænker, udånder løfter. Når jeg har taget 16, bliv på toppen. Små vip. 8 mere. 7. Træk mavemusklerne ind. 5, 4 mere. 3, 2, 1. Og kom ned. Benene op. Bolden bag ved det øverste ben. Sug mavemusklerne ind. Overkroppen frem. Sænker benet. Og løfter. Sænker og løfter. Prøv at indånd sænk. Udånd løft. Bliv ved med at holde navlen inde. Mere endnu. Aktiver ballen. Aktiver maven. Og den her, den kan jeg også bare lave så mange af, som vi kan. Eller sådan cirka 3-4 gange 8. Og når jeg så har gjort det, så bliver jeg på toppen. Tager bolden ud, lægger den hen foran, lægger vægten ned, strækker benet, sænker og løfter. Og løfter. 8 gange. 7. Indånd sænk. Udånd løft. 5. 4. 3. 2. 1 mere. Og så hold benet. Kør cirkler. Kør rundt. 8. Indånd løft. Udånd sænk. 6. 5. 4. 3. 2. Og kør modsat hele vejen. Sådan. Udånder. 4 mere. Træk mavemusklerne ind. 4. 3. 2. 1 mere. Og kom ned. Sådan. Så lidt af, kommer over på den anden side. Så kører vi det hele på den anden side også. Kommer ned og ligger. Og så kører I bare cirka 16 her, hvor I trækker mavemusklerne ind. Udånder, når I løfter. Og når jeg har kørt 16, bliver på toppen. Små vip. 8, 7, 4 mere. 3, 2, 1. Og kom hele vejen ned. Og kør 16 igen. 16 langsomt. Når jeg har gjort det, små vip. 4 mere. 3, 2, 1. Og kom ned. Bagefter igen, bolden op bag ved det øverste ben, overkroppen frem. Kør ned, løft op. Kør ned, løft op. Mere nu. Og der tager jeg bare cirka 3 gange 8, 4 gange 8. Når jeg har gjort det, bliv på toppen, ud med bolden. Kør 8 her, sænker og løfter, indånder sænker, udånder løfter. Efter de 8, kør cirkler. Først den ene vej 8, og så den anden vej 8. Ja, hele vejen ned. Sådan. Så sætter jeg lige bolden op mellem skulderbladene. Den må ikke ligge op ved nakken, men den skal ligge så langt op, at man kan ligge her og massere mellem skulderbladene, når man ligger sådan ned.
Sætter tåspidserne i gulvet, suger mavemusklerne ind, sætter hænderne bag hovedet, løfter hele vejen op og trækker mavemusklerne ind. Kommer hele vejen ned. Udånd og løfter. Indånd og sænker. Træk mavemusklerne med ind. Også det stykke af maven, der er under navlen. Bliv på toppen. Og små vip. Prøv at være med at læne jer på bolden. Bare have den som en støtte. 4 mere. 3, 2, 1. Og kom langsomt ned indad. Og kør det hele igen. Tag cirka en 8 af de langsomme her. Og 8 af de hurtige. 4 mere. 3 mere. 2 mere. 1 mere. Og kom hele vejen ned til bolden. Sidste her. Op med benene. Armene ned langs siden. Så kører vi benene ud til siden. Krydser. Åbner. Krydser. Åbner. Og kommer hele vejen igennem. Armene over hovedet. Krydser ben. Åbner. Krydser ben. Åbner og kommer hele vejen op. Tipper halebenet opad. Løfter det lidt fra gulvet igen. Kryds. Åben. Kryds. Åben. Løft halebenet. Kryds. Åben. Kryds. Åben. Løft halebenet. Den her kører jeg cirka 8 mere af. Så I fortsætter bare. På den sidste efter 8, så bliver I her. Håndfladerne sammen. Små vip. Løft halebenet op. Tip det op mod overkroppen. 4 mere. 3, 2, 1. Hold den. Og kom hele vejen ned. Træk knæene til brystet. Rundt på alle 4. Det sidste her. Knæ under hofter, hænder under skuldre, sug navlen op. Og bare kør. Modsat arm, modsat ben. Og I kan godt køre cirka 30 stykker her. Sørg for at holde navlen inde. Sørg for at skabe længde hele vejen fra fingerspidser til tåspidser. Indånd skift. Udånd løft. Ja. Cirka 30 af dem. Armstrækker til sidst. Op og læg lige over knæene. Hænderne under skuldrene. Skuldrene tilbage. Spænd i maven. Kør ned. Kør op. Kør ned. Kør op. Der er 4 gange 8. Så efter de første 8, kom tilbage. Stræk. Og så kører 8 igen. Det gør I 4 gange. Så er det lidt at arbejde med i ferien. Vi ses om ikke så længe.